Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg åbne den 6. december på den her min julekalender. Og vi skal finde den 6. Og jeg tror, nej, det har jeg ikke. Der, den er helt nede i bunden. Jeg ved ikke, om man kan se det, men det var spejlvendt. Okay, jeg bliver lidt irriteret over hele tiden, at det er en slikkepind. Jeg ved ikke. Jeg tror, den slikkepind. Altså sådan noget, men der står sådan en meloditing der, men jeg ved ikke, om den kan et eller andet, eller om det bare er et eller andet underligt. Så det finder jeg lige ud af. Okay, jeg prøver bare lige at pakke den op, så I lige kan se, hvordan den fungerer. Der står også noget med det her. Ja. Det er lige sådan en fløjte på noget. Hvis jeg har ret, så tror jeg faktisk, det er en fløjte. Ja. Jeg på en måde tror jeg faktisk, at det er en fløjte. Okay. Men det er også en slikkepind. Det er lidt underligt. Det er en slikkepind. Jeg synes, det er mega underligt det her, fordi hvordan har man kunne lave en slikkepind, som der rent faktisk er en fløjte? Men man slikker over lidt på den, hvis man har en rigtig fløjte. Slikker man jo lidt på den. Hvad er en slikfløjte? Ja. Det smager ikke godt. Men det var så det, jeg fik i min julekalender for den 6. december, for den lille dag. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I kan skrive ned i kommentaren, om hvad for en der jeres har været jeres yndlings, eller om det er den I har nu. Skriv lige ned i kommentaren, hvad for en jeres yndlings. Vi ses i morgen til den 7. december. Så lige om lidt min mor. Nej, min lille søsters fødselsdag, så vi ses den 7. december. Bye.